Så siger vi velkommen til Brian Buus Pedersen, direktør i Grønlands Erhverv. I Grønlands Erhverv, der er I for MSC og for bæredygtig fiskeri, og jo altså ikke enige med SQAPK, de kystnære forening, fiskeres forening fra Ilulissat. Hvorfor ikke det? Fordi vi mener, at MSC-certificeringen er rigtig, når man tænker på bæredygtighed, en langsigtet bæredygtighed i fiskeriet. Og så jo ikke mindst, fordi der er iskold økonomi bag MSC-certificeringen, fordi kunderne i stigende grad kræver, at fiskene er bæredygtighedscertificeret. Så det synspunkt, det deler vi simpelthen ikke. Og vi risikerer, at hvis ikke vi holder fast i sporet frem mod MSC-certificering af endnu flere arter, at vi til sidst står uden kunder til vores grønlandske fiskeprodukter. Det vil være meget, meget trist for Grønland. Ja. Petrus Bilmann, KNAPK, hvor står I henne i forhold til spørgsmålet om MSC-certificeringen? Vi står ligesom, vi er alle sammen selvfølgelig interesseret i bæredygtigt fiskeri i Grønland. Og KNAPK har været med fra starten af omkring MSC-mærkning. Det vil vi fortsat gøre, fordi det er den vej, vi er nødt til at køre, altså uanset om vi vil eller ej. Ja, men nu er vi jo inde på den før, men for eksempel op i Ilulissat, Diskobugten, Ubernavik og Umanak, Hellefisk, Indenskæres. Hvis I skulle følge rådgivningen, vil det være det værd, hvis I kunne få et MSC-certifikat? Altså, vi arbejder på det. Altså, vi KNAPK er tilhænger af, at der skal være MSC-mærkning, og derfor siger vi også, at vi skal køre på bæredygtigt fiskeri. Og så siger vi, at vi vil gerne af med de streger, hvor der er frit fiskeri. Altså det nytter ikke noget, at man har et TRC-belagt område med et kvoteret fiskeri og så et frit fiskeri i samme område. Hvad betyder det for en potentiel MSC-certificering? Altså, vi vil ikke kunne opnå at få MSC-certificering, hvis vi fortsat har det. Så derfor så er vi nødt til at lave det om, ja, på en eller anden måde. Kim Kielsen, GWF og KNAPK, de siger alle sammen nej til de her kvotefrie områder i det indenskæres hellefiskefiskeri. Hvorfor siger I, naalakkersuisut, ja? Inatsisartut har taget en beslutning for 2 år siden om den der kvotefrie område. Men nu er det også på sin plads måske at gå ind og sige, det er måske på tide, vi skal ind og revurdere, hvordan og hvorledes den er. Fordi nu er der gået de 2 år, hvilken konsekvenser det har haft ved at have sådan et kvotefrit område, som du siger. Fordi der kan du gå ind og kigge på, har vi opfisket kvoten på den kystnære, på trods af, at vi har den anden del kvotefri. Nej, der er omkring 8-9.000 tons, der ikke er blevet fanget. Så det er måske, er det en af konsekvenserne. Så vi skal ind og kigge på, hvor det er vurderet, er det nu, vi skal tage den beslutning og sige, okay, vi skal lige opveje den her. Hvornår er vi ind og kigge på det? Det skal jo være snart. Ja, men du er ikke, du er egentlig ikke for de kvotefrie zoner, er det det, jeg hører? Vi skal ind og vurdere, hvordan og hvorledes det er. Vi skal se de konsekvenser, der er sket med den. Inatsisartut har taget en beslutning, flertallet har taget den beslutning, at der skal være det område. Men nu har vi haft mulighed for at have den i de par år, 3 år, og så kan vi komme ind og så vurdere den. Ja. Kåre Winther Hansen, hvad mener I om de kvotefrie zoner? Vi synes, det er et meget uheldigt tiltag, hvor man får nogle arter, der er økonomisk sårbare og rigtig mange penge værd i lokalsamfundene, laver de her kvotefrie områder, som gør, at man ikke kan forvalte de her bestand. Man kan ikke komme og sige, okay, nu er det ved at gå galt her, men vi er uden for stregen. Så på lang sigt, der synes vi, det er rigtig dårligt og simpelthen miste muligheden for at forvalte de her meget vigtige ressourcer. Og måden, at det kom igennem på med en bekendtgørelse uden om naalakkersuisut, var også en mærkværdig proces. Så jeg værdsætter virkelig, at Kim siger, at den skal revurderes, og at industrien også er enig med os, at de her kvotefrie områder, det er en meget risikabel løsning. Ja, en kort kommentar at slutte på den runde. Jeg vil ikke sige, at det er en mærkværdig proces. Det er en proces, der er blevet taget en beslutning
parlamentarisk beslutning. Det er ikke en mærkelig proces. Og det er som du pålagt. Trods alt selv var ude og var imod fiskeriminalakusøjsok var her, imod dengang. Stadig er det ikke her, hvordan overledes det er, vi er imod, men det er Inatsiatus anbefaling, eller hvad hedder det nu, beslutning, og det er os, der skal føre den ud i livet. Sådan er reglerne. Så derfor har vi sagt, nu er det på tide. Vi lader os gå ind og revurdere, hvordan overledes, hvilken konsekvenser har det haft. Godt.